til det arrangement, som I forældre har stablet på benene her i aften. Rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Fantastisk endnu en gang at se, at vi kan fylde en hel kantine. Og der har vi chefinstruktøren, så er jeg mere rolig. Så vi glæder os til at måske vise jer, og os, det er jo lidt nyt i år, vores 9. A og vores 9. M, som ikke helt tilfældigt har skrevet og arbejdet med et stykke, de kalder Mennesker Mødes. Og det må man jo sige, er sket i det tilfælde. Jeg har ikke set stykket her, men glæder mig rigtig meget. Jeg kunne forstå på vores elever tidligere i dag, at der var noget at glæde sig til. Og I jo også mødtes sammen med os og på skolen for at få nogle gode timer først her. I har spist sammen, kan man godt fornemme, og ro på. Og derefter er det så de unges tur til at more sig. Der er noget fest, og der er mulighed for at dans for de unge, skulle jeg helt sige. Så kan man jo selv sætte grænsen. Og der er kaffe og kage til vi rigtig voksne efterfølgende. Og det hele slutter kl. 10, altså kl. 22. Så læser vi klar igen i morgen til en dejlig, frisk skoledag. Jeg skulle sige fra instruktørerne, at bede jer om at slukke ved jeres mobiltelefoner, således at vi ikke også får nerver over det. Så med de ord, der vil jeg byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til nogle gode timer. Vi har glædet os til at tage imod jer. Vi er lidt spændte, men vi ved, I er virkelig et fantastisk publikum. Skal vi lige prøve, det gjorde vi også med eleverne i dag, lige prøve at mærke, om hænderne er der. Mens far han sover rene søv og tager en ekstra kvartet til. Mikkel! Hvad laver du dog? Ja, det ved jeg da ikke. Kom dog og sæt dig i stuen sammen med mig og få en kop kaffe. Nej, kunne gider jeg have deres løgne kaffe? Kom nu, Mikkel. Ja. Mikkel. Det er denne vej. Kom med mig. Kom så. Sådan. Lige så stille og roligt, ja. Okay. Sådan. Jeg lister lige forbi her. Ja. Nå, Mikkel. Nu er det jo så mandag. Er du sikker? Jeg er fuldstændig sikker, Mikkel. Men det er da heller ikke til at finde ud af, at man bor på sådan et meget kedeligt hotel her. Du må vel nok have fået fugleinfluenza, Mikkel. Fugleinfluenza? Jeg kan da ikke have fugleinfluenza, når jeg ikke engang er en fugl. Men jeg synes det ellers, du hænger så meget med næbet. Nå, men Mikkel, vi to, vi har jo kendt hinanden hele livet. Vi gik jo på skole sammen, og jeg må sige, vi har oplevet mange ting sammen. Kan du huske vores lærer? Sådan det var, at der altid var gode til at hjælpe os. Ja, ja, men vi var jo også nogle gode elever, William. Det var vi. Vi var virkelig nogle gode elever. Ja, ja. Lad os se, hvad der så er i dag. Mange papirer var det nu, vi skulle have? To. Så den ikke virker. Jeg ser jo lige, om der er papir i. Jo, der er masser af papir i. Prøv igen. Nej, der står stadig, at den ikke virker. Hvad så, dumpander? Hej, Flynn. Papirmaskinen virker altså ikke. Nej, det er der sgu heller ikke en skid at gøre her. Altså, dengang jeg var lille, der var der ikke noget, der hed kopimaskinen. Der var det blyant og papir. Og så skrev vi ellers efter, hvad læreren skrev på tavlen. Og som I ved, så er jeg venstrehåndet. Og i folkeskolen, der ville man så forfærdeligt gerne have, at alle eleverne skulle med højre hånd. Og tænkte jeg, Finn Ingolf Neshave skrev med højre hånd. Det duer jo slet ikke. Så jeg måtte nøjes med et par rap over fingrene. Jamen, Finn, hvad skal vi så gøre? Jamen, I må have fat i noget pen og papir.
godt være, at vi ikke altid fik lige meget hjælp. Men vi var sørme nogle gode elever. Ja, det er da helt klart, William. Vi lavede aldrig nogensinde noget som helst forkert. Under the sun, the bastard sun, we're about to call to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we want the help of the team. Tell you the time. Ja, det med flaskerne, det var godt nok alligevel en sjov ting, må jeg sige. Mikkel, nå, han er smuttet. Okay så. Men ja, vi var sørre med nogle gode elever. Det må jeg godt nok sige. Hej og velkommen til 9. klasse fyrstensmøde. Vi skal snakke om, hvordan eleverne opfører sig, og så lidt om Berlin-turen. Ja, vores dejlige elever, de så der nogle rare nogen. Ja, de snakker altså ordentligt til hinanden, og så respekterer de også altid hinanden. For helvede, mand! Du kan sgu da ikke finde noget som helst! Hold nu din kæft! Det kan du ikke mene, det der! Vi afprøver også lidt Berlin. For eksempel, at de får fotos på vej. Og så skulle de også finde vej på egen hånd. Ja, vi satte to af eleverne til at finde vej ved S eller U-bane, og de klarede det bare. Super! Kan du se, hvilken vej det er? Nej. Altså, tror du, den var? Egentlig. Ved du, vi tager chancen. Skulle gerne have gået. Ja, og de ødelagde overhovedet ikke noget. Der var måske et par små ting, men det var ikke noget særligt. Jeg er også rigtig god til at koncentrere sig stille og så høre efter. For eksempel de afbryder selv aldrig. Ja, og de var også bare super gode til at stille spørgsmål. Og de forstod bare altid alting. De skulle bare forklare det en gang, og så forstod de det bare med det samme. Vil du lige sige det igen? Ja, så som I kan høre, har de været fantastiske unge mennesker. Ja, det har bare været en super god tur. Og det har også bare været super at se så mange i aften. Vi ses igen til næste fyraftensmøde. Mikkel, hvor har du dog været? Ja, det ved jeg, det er godt nok ikke. Kom og sæt dig ned, Mikkel. Mikkel, du har da været i bad. Ja, det kan da. Ja, det har jeg da også, William. Så må du da have fugleinfluenza, Mikkel. Jeg kan da ikke have fugleinfluenza, når jeg ikke engang er en fugl. Men jeg synes det ellers, du tilbringer så lang tid under den varme hane. Nå, nu er det jo tirsdag, Mikkel. Vi har skam oplevet mange tirsdage sammen. Har vi? Det har vi da. Vi har jo kendt hinanden hele livet. Er du sikker på det, William? Ja da. Vi gik jo i skole sammen. Nå ja, ja det var tider. Vi startede fra 0. klasse af, og så har det bare gået for sig. Hvad har vi dog lavet? Vi har da både været ude og rejse sammen, vi har gået til fodbold og til badminton sammen. Nå jo, ja det var faktisk rimelig kedeligt. Du er vel nok en rigtig spasmær i dag, Mikkel. Godmorgen, Mikkel, og godmorgen, William. Hvad sidder I to og snakker om?
Jo, vi sad som end og snakkede om de gode gamle dage. Hvad har du ikke et arbejde, du skal passe for? Ja, men det var, vi har godt nok sørget så mange dejlige minder fra skolen, Mikkel. Kan du huske, da det var, at Danny fra Vesterbro, ham den skæve dreng, startede på vores skole? Eller da det var, ja, dengang, da det var, vi bare alle sammen gik rundt og kastede med flasker. Ja. Når I to ikke blev med at sidde og snakke om gamle skoleminder, men nu er det tid til, at I får lidt frisk luft under vingerne. Jeg har jo sagt, at jeg ikke er nogen fugl. Se den café deromme i baggrunden. Det er en gammel tøjbutik. Men hvordan går det egentlig, Danny? Ja, sådan det går, eller sådan noget der. Jamen, skal du ikke have et arbejde? Ej, det magter jeg altså ikke, der pappa. Jamen, det er sgu vigtigt med det arbejde, Danny. Men min pappa sagde altid. Jeg åbner. Hvad satan, Arne? Hvis du er kommet for at mukke min kone, så kan du godt smutte igen. Det er gas. Typisk dig, Stuart. Altså. Hvordan går det, Stuart? Det går skam fint, men jeg vil ønske, at min lever sagde det samme. Men hvad med dig, Arne? Jo tak. Det går simpelthen udmærket. Vi laver en masse spændende ting inden for kommunen. Hvordan går det med Vivian, Stuart? Ja, men jeg kan lige tjekke ting. Lillemor. Lillemor. Nå, ja, der er vist nok malere i opgangen. Men ved du hvad, det er 1000 år siden, vi sidst har set en anden. Men, ja, hvorfor siger man egentlig 1000 år siden? For det er jo lidt af en overdrivelse, når jeg egentlig engang har levet i 1000 år. Kunne man egentlig ikke bare sige længe siden i stedet? Stuart. Jeg faldt lige ud af en tangent. Yes, okay. Stuart, lad mig komme direkte til sagen. Ser du? Jeg skal snakke med Danny. Nå, hvad skal du snakke med ham om? Det er noget omkring noget skolegang. Nå, ja, men knækken sidder lige der. Okay. Ja. Nå. Dags, Danny boy. Hvordan går det? Går som det går, eller sådan noget der. Danny, lad mig komme direkte til sagen. Ser du, vi fra kommunen, vi har fået kigget lidt på dit CV, og vi kan skam se, at du trænger til noget skolegang. Ej, det magter jeg prik der. Men Danny, vi har fundet en helt perfekt skole til dig. Den ligger på Sydfyn i Vester Skerninge. Ja, du vil sikkert kende det som udkants Danmark, men det er faktisk en by. Og skolen hedder Vestermarkskolen. Det blev mega hyggeligt. Helt sikkert der. Pappa, han har sgu lige smidt mig af for sin maxipuk. Jeg ved fandme ikke, hvor jeg skal hen, mand. Det er kraftigt med sådan noget, en stor skole eller sådan noget. Ja.
jeg skal gå ind og snakke med ham der Finn der. Jeg har hørt, han er en hård banan, men jeg tror også godt, jeg klarer ham. Hvor fanden skal jeg hen, eller det der? Ja, jeg tror, jeg går derind endnu, præcis. Fuck, jeg kan ikke mærke min ben, mand. Der var sgu lige et blad, mand. Jeg giver skyld til bladet, eller det der. Ja, jeg skal skynde mig til den der samtale. Shit, mand. Jeg har lige set 3 rejlebuer af det der. Prøv at kigge, mand. Fuck. Nå, giv mig held og lykke, eller det der. Ses eller sådan noget. Danne, han havde sgu sent på den. Havde det været i min barndom, så havde vi godt nok fået en ordentlig skideballe og en eftersidning. Nå, der er han. Goddag. Hvad laver det der? Jamen, det er jo godt, du lige kommer til den her intro-samtale, før du starter her på Vestermarkskolen. Vi skal jo stille dig nogle spørgsmål. Ja, gør du bare det. Nå, Danny. Vi kan jo starte med dit fulde navn. Og Danny Stardust, eller sådan noget. Stardust? Ja, helt sikkert. Okay. Ja, hvad så med bosted? Vesterbro, eller sådan noget. Vesterbro? Ja. Er der ikke lidt langt at køre? Nej, det skal jeg ikke bestemme dig. Nej, det skal jeg ikke. Nå, men hvor er din far henne? Han er lige nede på tanken med sin maxipuk og får noget gasolina på og køber en hotter. Har du nogen søskende? Ikke lige, hvad jeg ved af der. Kender du nogen i klassen? Nej, det gør jeg så heller ikke der. Nå. Men har du så nogen fritidsinteresser? Ja, altså, jeg kan godt lige tage lidt vidt til næste en gang imellem og ryge noget broccoli og fylde lidt i blodrørene og sådan der. Og har du noget fritidsjob? Ja, altså, jeg arbejder engang i supermarked som julemand. Men jeg tæller sgu børnene, altså, blev fyret. Er der nogen fag, du er god til? Ja, matematik, dansk, geografi og biologi. Ja, det ved du godt. Hvilke fag er du så knap så god til? Ja, matematik, dansk, geografi og biologi. Hvad gør jeg? Gennemsnittet på min skole kommer til at falde gevaldigt. Min skole, Vestermarkskolen. Men til gengæld, jeg kommer til at få en masse gode ressourcer. Og så kan vi måske købe nogle nye kopimaskiner. Nå, men hvad så med transporten? For her på skolen, der cykler vi jo. Altså jeg bliver så kørt på min fars maxibook. Nå, men okay. Det var så alt. Du starter på mandag? Helt sikkert der. Ja, og udgangen er der? Klart der. Vi ses eller sådan noget. Men så fik vi sgu ordnet den. Men nu skal I høre en gang. Jeg fik faktisk alligevel lov til at skrive med venstre hånd. For det var sådan, at en dag til sløjt, så var det, at vi står og hammer i noget træ med en hammer og mejsel. Og så bliver jeg lidt ukoncentreret. Og så hammer jeg lige ned i min skidefinger. Og så røg den sgu i gips. Og så havde jeg faktisk en god undskyldning for at skrive med venstre. Så det er sgu godt alligevel. Jeg må videre. Sådan ved halvåretiden. Mens far han sover rene søv og tager et ekstra kvarter til på siden. Så får vi morgen kaffe med tjør og der er du, Mikkel. Ja, men jeg hader at skulle stå så tidligt op på det lortehotel her. Du har vel nok fået fugleinfluenza, Mikkel. Jeg kan da ikke have fugleinfluenza, når jeg ikke er en fugl.
men du har da ellers så svært ved at komme ud af fjerne. Men Mikkel, nu er det jo onsdag. Er du sikker? Jeg er fuldstændig sikker, Mikkel. Jo. Ej. Jo. Nå. Er der noget, jeg gør for jer i dag, de her? Nej, og det ved du også godt. En kop kaffe ville være fremragende, søde sosu-pige. Kom her, det er hun er vel nok et yndigt pigebarn, Mikkel. Husk nu, William. Du kan ikke stole på en pige med en lille røv. Men hun er da så yndig, Mikkel. Ja, det er hun ikke. Jo, men husk nu, hver mand har jo hver sin smag. Hvordan går det egentlig med kærligheden, Mikkel? Ja, det ved jeg ikke. Men hvad med dig, William? Jo, tak. Det går som en udmærket. Jeg tror, at denne sosepige faktisk godt kan lide mig lidt. Jeg får altid en ekstra sukkerknald i kaffen, og så diverse andre ting. Ja. Men hvad med at så finde en på din egen alder, William? Der tror jeg desværre ikke, der er nogen, der kan lide mig. Slår sin trille for den gyldne sol. Jeg for dig vil også spille lidt for min fiol. Du er min Øystein, en bitte dejlig er du. Og når vi to føles af, så er jeg altid glad som nu. Du er et stykke af himlens blå, al verdens lykke, den vil du få. Den kommer så, og den grønne fris, det gør min Øystein. Tusind klokke blomster. Det var vel nok en pusse løjerlig ting, der lige skete. Ja. Du burde jo stadig have det i dig, hva' William? Nej, ikke lige hende. Ikke lige hende. Men Mikkel, kan du huske den gang, da det var, at vi lige pludselig blev to klasser? Ja. Der kom en modtagerklasse til vores skole, der ellers altid været så tomt. Lige pludselig så var vi to klasser, Mikkel. Det var virkelig hyggeligt. Vi mødte mennesker fra forskellige kulturer og med forskellige sprog. Men ja, den med sproget, det var nu lidt en svær en. Næh, se engang. Hvad skal det da? Ja, nu står der festen. Ja, hvorfor er fest? Der skal jeg flikke. Ja, hvorfor? Brød, køl, fordi det ser så mægtigt ud. Ja, hvilke ting? Hey, jeg købte katten i sækken! Ja, jo, helt flikke. Ja. Hej, vi kan købe dem i en ting. Det har vi. Ja, jeg synes det dansk. Ja. Ja, hvorfor kan I det ses? Det med sproget var nu en lidt svær en. Men det var nu alligevel sjovt.
at have en ekstra klasse med så mange andre kulturer. Ja, det var herligt. Er jeg varlig, men ikke far, er det en tyr, den ægte var. Bare en lille knæk, der får tjæst til sin far. Lytter til min mor og laver mine pligter. For at fuck det hele, når systemet slutter. Klar, der er parat, gør det med glans. Klar til at vise hele verden min dans. Bakken for at twerk, har en syg gød. Når jeg bakken ud af gulvet, er det chip chip. Vi render, de danser som her. Vi render, de danser som her. Hvorfor de danser som her? Nej. Det der med, når det var, at skolen lige pludselig skulle til at have en hel masse teknologi. Ja. Det var bare det, at man skulle have et smartboard, eller bare starte en fra en computer. Det var jo næsten et verdens undergang. Altså bare det der med at skulle tilslutte computeren til smartboardet, det tog jo sådan flere år. Ja, men vi klarede os, William. Vi klarede os. Men den med teknologi, det var en svær en. Ej, jeg er altså virkelig sulten. Jeg er lige kommet fra Edre, og nu skal jeg over i en anden klasse. Nej! Hvad er nu det? Hvor er min tavle? Hvor er min krim? Altså, er det der sådan smartboard? Altså, det kan da være umuligt. Er det der overhovedet lovligt? Altså, det kan simpelthen ikke passe. Hjælp! Hvad så, Pernille? Hej, Torben. Kan du fortælle mig, hvad det der er, og hvordan det virker? Ah, det der, det kender jeg ikke lige til. Så mig, der har været igennem både gymnasiet og Larsen, og lige har 40 års jubilæum, så bliver det helt ødelagt på splitsekund. Det kan fandme ikke være rigtigt. Det må da hente hjælp. Find. Hvor er Find, når man skal bruge ham? Der er der. Det virker ikke. Ej, virker det nu heller ikke. Det er jo ligesom med kopimaskinen. Det er utroligt, hvor meget modgang det her sådan nymoderne teknologi giver os. Det var meget bedre i gamle dage. Jeg ringer straks til kommunen og klager. Nogle gange bliver det alt for meget. Alt for meget. Hent straks en elev. De er for længst blevet smittet med den her nye tankegang. Felix, kom og hjælp os. Hvad er det mig, I kalder efter? Ja, de har brug for hjælp. Det virker ikke. Jo, det må jo være det. Det var jo godt, vi fik fikset det. Jeg skulle nemlig bruge det til mit indslag her til morgensang. For i dag er det den 4. maj, og det er min tur til at fortælle. Og det bliver rigtig spændende, for jeg skal fortælle om 2. verdenskrig og hvad der virkelig skete. Det var i 1945, eller cirka deromkring. Min mor kom gående nede på gaden med barnevogn, min bror og jeg. Vi var vant til at høre luftalarm, men denne gang var der ingen luftalarm. Og pludselig kommer der engelske flyvere flyvende lavt ind over Vesterbro. Og tænk jer, min mor, der stod der med 2 børn ved sin side, skulle flygte hurtigst muligt for ikke at blive ramt.
så tragisk og forfærdeligt. Shellhuset og den franske skole blev bombet, og mange skolebørn døde. Det var i 1945, eller cirka deromkring. Men som jeg husker det, så var det i 1945. Nu skal vi ind og se 1, 2, 3 nu, og I skal huske, når vi kommer ind i biografen, skal I være gode repræsentanter for Vestermarkskolen. I skal ikke snakke eller være højlytte. Og hvis I har affald, skal I tage med i biografen bagefter. Det gælder også i bussen. Ja, Tine, jeg tager lige over. I skal huske at se rigtig godt efter, for vi skal nemlig læse hovedværket bagefter. Og så skal vi også lave mange analyser til den. Ja. Ja. Nu må jeg godt tænke jer. Er Bente virkelig faldet søvn? Er der noget? Ja, det er. Så er det engang første gang. Det er bare super god. Bente, vågn op. Filmen er slut. Ej, nu var der bare en super god film. Det så du ikke engang. Åh, oh, det gør. Du sov jo. Nej, jeg udforsker bare indersiden af min øjelåge. Ja. Kom eller vi skal nå et bus. Nå, Mikkel, nu er det jo så torsdag. Er du sikker på det, William? Ja, jeg er sikker, Mikkel. Jamen, det kan det jo ikke være. Jo, det er det, Mikkel. Så er dagen da fløjt afsted, hva', William? Jo, men vi er også ved at blive gamle, Mikkel. Du har da fået fugleinfluenza, Mikkel. Fugleinfluenza? Jeg kan da ikke fugleinfluenza, når jeg ikke engang er en fugl. Men du gaber jo. Hvilket vil sige, at du stadigvæk ikke er kommet ud af fjerne. Godmorgen, herre. Har I sovet godt? Nej, det er da umuligt at sove godt i jeres lortesenge. Hvad med dig, William? Har du sovet godt? Jeg har sovet ganske fortræffeligt. Tusind tak, søde sosu-pige. Nå, men nu trænger jeg i hvert fald til at komme over og røre den, for nu er det tid til gymnastik. Ej, hvor herligt. Og det er så tæt på, jeg siger røv. Øj, den her vækker Mikkel. Ja, ja, det er lige til, vi kan holde det ud den her gang, hvor vi... Ja, for dengang vi var cheerleaders. Det var, at pigerne var til DM i basket. Ja, ja. Skal vi ikke have en svinger? Jo, det kan du tro. Chance to make it on out. We gotta show what we're all about.
er sørme altid så herligt med en god idrætstime, Mikkel. Nå, ja, ja. Men prøv at se her. Der står flere slags tørret frugt, såsom dadler og svisker. Det har jeg hørt skulle være godt for afføringen. Skulle vi ikke prøve at spørge vores tjener, om hun ville skaffe sig nogen til os? Du mener vel den søde sosu-pige. Men ja, nogle svisker ville være rigtig rart. Så behøvede man jo ikke at døje med så mange problemer, når man lige var ude og gøre, ja, det som man nu skal gøre. Ja, ja. Men det var nu alligevel herligt med en god idrætstime. Ja, ja, det har jo altid været godt med idræt, William. Vi gik jo nemlig på en idrætsskole, Mikkel. Ja, ja, vi havde 6 timer idræt om ugen, lige fra 3. til 5. klasse. Nu mener du vel 6. klasse, Mikkel? Nej, det var 5. klasse, William. Mikkel, det var altså 6. Nå, nå. Elever, de larmer sgu så voldsomt med de bolde. Blev lige nødt til at konfiskere en. Forresten, har I så nogensinde hørt om min store interesse for sport? Det er jo faktisk derfor, at det her det er en idrætsskole. Har I ikke? Oh, så skal I da høre om min barndom og hele min sportskarriere. Fodbold, det spillede vi bare på gaden. Og svømning, det var når vi hver 14. dag var på badeanstalten for at blive vasket. Det er noget andet end i dag, hvor jeg før lavede op, tager et par baner i Svendborg svømmehal. Og basketkarriere, den blev kort, for herr Torben Jensens baskethold fra Vester Skanninge slog os altid i finalerne. Ja, nu træner jeg lidt herre og dame håndbold. De kender mig snart i hver eneste fynsk håndboldklub. Ja, ja. Men kan du huske vores idrætslærer Pernille? Ja, ja. Hun var en rigtig lækker mos. Jeg kan godt forstå, at Torben Jensen og Sten, de så gerne ville arbejde sammen med hende. Ja, ja. Men det der med reglerne til sporten, det kunne hun altså ikke altid lige finde ud af. Nej, nej. Men det var jo også lige meget. Det var det, Mikkel. Pernille? Ja? Altså, jeg har virkelig ondt i foden. Mm. Jeg tror, jeg var op på den i går eller noget andet. Ja. Men altså, jeg kan ikke rigtig være med til idræt i dag. Jamen, man kan sagtens være med, selvom man har ondt i armen. Jamen, det var min... Pernille! Gå over til de andre og lav ingen her. Pernille, hallo! Og I skifter til planken. Pernille, det er så virkelig hårdt. Pernille, jeg kan ikke mere. Ej, et minut mere, det kan jeg sagtens. Kan vi ikke godt stoppe nu? Altså, det er jo virkelig let det her. Bare kig. Åh, altså, det her det er jo virkelig, virkelig hårdt. Altså, det er jo bare at have bedre, det her. Jeg tror altså lige, vi tager en pause for nu. Nå, Mikkel, nu er det jo så fredag. Ja, ja, det er det sikkert. Fredag er jo altid en helt speciel dag. Ja, sikkert nok. Men jeg kunne ikke være mere ligeglad. Hvorfor er du så mukken i dag, Mikkel? Ja, fordi jeg ikke har fået mit olie. Dit hvad for noget? Ja, mit cannabisolie til mit gigt. Du må da have fået fugleinfluenza. Jeg kan ikke have fugleinfluenza, når jeg ikke engang er en fugl. Men jeg synes det ellers, det er slået helt pip for dig. Tjener! Undskyld, Mikkel, er det mig, du snakker til? Ja, jeg skal have mit cannabisolie. Det kan du altså ikke få. Det er stadig ulovligt. Jamen, det skal jeg da have! Det skal jeg da have! Det skal jeg da have, ellers så bliver jeg sindssyg! Det kan godt være, men du kan altså ikke få det. Det skal da bare pisse træls, det her. Mikkel, nu synes jeg altså lige, at vi skal være lidt positive. Det er sikkert heller ikke sundt for dig. Det er det ligeglad med. Jeg skal have mit olie. Nu synes jeg, vi skal glemme den olie, Mikkel. Gud ved jeg. Hvorfor er du så opsat på den olie, Mikkel? Det synes jeg aldrig, du plejer at være. Ja, fordi jeg plejer at få den, når jeg vil have. Ja, okay så. I det mindste, så ryger du ikke has, ligesom hvilke andre personer gør. Ja.
Åben. Wow, så er det der. Hvad, kan jeg få noget broccoli? Hvad er det der, der er mange proteiner og næringsstoffer i? Nej, jeg tror, jeg har fået broccoli. Her har du dit broccoli. Tak der. Nej, det var ikke noget med noget håndværk, så... Ej, tak. Jeg skal bare bruge dit broccoli der. Du vil ikke have en date med Lucy? Ah, bare det der broccoli, så klarer jeg mig fint der. Er du ikke ny her eller sådan noget? Åh, jeg kommer ned fra Fysyn. Der er jo skrevet store overskrifter i Politikken og TV2 Fyn. Det er klart, det er ordentligt. Nå, Mikkel. Nu er det jo så lørdag. Er du sikker? Ja, det er jeg da, Mikkel. Ah, jo. Jamen, det kan det jo ikke være, William. Du må da have fugleinfluenza, Mikkel. Jamen, jeg kan ikke have fugleinfluenza, når jeg ikke engang er en fugl. Men jeg synes det ellers, det har slået helt kuk-kuk for dig. Nå, Mikkel, følger du med i politik for tiden? Ja. Det er jo ham der, Anders Fogh, der var statsminister, ikke? Ah, det er det så ikke, Mikkel. Jo. Ej, det er det så ikke, Mikkel. Jo. Ej. Jo. Det er sørme længe siden, Mikkel. Nå. Men det er de helt store emner lige på tiden. Det er jo danskhed. Er du dansk, eller er du ikke dansk? Ja, jeg er i hvert fald dansk. Ja, det kan godt være. Men hvad gør egentlig en person dansk? At du har flydende udtale og danske forfædre. Åh, Mikkel. Jo. Nej. Jo. Du er lidt underlig i dag, Mikkel. At hvis man har dansk statsborgerskab, så er man dansk. Ah, der skal altså lidt mere til. Ej, det skal der altså ikke, Mikkel. Jo, der skal. Ej, der skal ej. Hej to, hvad sidder I og diskuterer om? Ja, hvad lyder de som om? Jeg prøver altså kun at være flink. Ah, for søren da. Det er jo så rigtigt nok. Kan jeg skaffe dig en kop kaffe? Det må du rigtig gerne, søde sosu-pige. Jeg gider ikke have jeres lodne kolde kaffe. Men kan du egentlig huske datidens politikere? Når mange af dem, de trådte sørme i spinaten. Ja, specielt ham der vi havde tilbage. Ja, det ved jeg ikke, men ham der Obama. Han var Amerikas præsident, Mikkel. Næh. Jo, det var han altså. Og efter det, så kom jo ham der sådan Trump. Altså, som jeg beskriver ham, klam mand, klam personlighed. Nå ja. Hvad sker det, Dasko? Ja, jeg tænkte på en ting. Ja, hvilken ting? Danskere er jeres flikker. Ja, hvorfor? Prøv for helvede. Fordi de gør så mærkelig ting. Ja. Jeg hørte ikke sige, at han tror det spiner. Hjertelig. Ja. Ja, hvad kan jeg vise? Men i forhold til det med danskhed, Mikkel, der var der jo en vis person, som der gik rigtig meget op i det. Fru Inger Støjberg. Kan du huske hende? Nå jo, det var hende med en skinke på hovedet. Ja, det var det. Vi skal være besvendt, der kommer noget for sang.
ligge tag, tag, tag. Jeg er beredt. Inger Støjbjerg ringede og bad vores del om at være, om at være klar her ved grænsebommene. Her står jeg nu, klar til at kontrollere alle, som kommer over grænsen. Ja tak, ja tak. Kom I bare over grænsen, der sker ikke noget. Ja tak, kom bare. Ja tak. Hvor er du? Vil du være dansk statsborger? Ja tak, gerne. Okay, vent. Vi skal lige have samlet et hold, så kan vi se, om der er noget. Fru Støjbjerg havde en bestået test af alle. Hvor er du? Vil du være dansk statsborger? Jamen, jeg er det pære dansk. Jeg kommer lige fra Fyn, af. Ja, tak. Ja, tak. Nu må Nicky hellere lige må få lavet indfødsretstesten. Jeg ringer lige til integrationsministeren. Jo, den samme som jeg har haft hele tiden. Den har Løkke ikke skiftet ud. Og det ville Samuelsen ikke have noget at gøre med. Nordiske religion? Ja, krammes, altså. Okay, nyt spørgsmål. Hvem præsenterede danskerne for kristendommen? Ja, det må være den tidligere undervisningsminister, Bertel Haarder. Jeg siger Harald Blute. Ja, krammes, altså. Okay, sidste spørgsmål. Hvem var grundlægger af Danmarks hovedstad København? Jamen, nu er jeg helt sikker. Det er Socialdemokraten, Frank Jensen. Jeg mener, det var Absalon. Jeg krammes, altså, at verden det hele lærer. De fremmede gør det jo alt for godt. Jeg bliver nødt til at ringe til undervisningsministeren. Danskeren skal blive klogere. Altså, en længere skoledag, det er vandet mig til. Hey Danmark! Hvad sker der for dig? Jeg savner dig, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en spade var en sti. Jo, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en fri fugl var fri, og hvor man mente, hvad man sagde. Hey, Danmark! Jeg savner dig, jeg vil ikke fucking savne dig. Ja, alt det her med politik, udlændinge, danskhed og sådan noget. Men nu når jeg tænker over det, så bor vi jo alle sammen på samme planet, Mikkel. Vi er jo på en måde alle sammen verdensborgere. Åh ja, vi bor alle sammen i verdenen. I verdenen? Ja. Det kan man vel sådan set godt sige. Ja, det kan man faktisk. Ja, ja. Som barn lærte jeg gode gamle danske børnedanse med fremmedartede navne. Skotis, Rheinlander, Tirol og Vals. Lange, som ung, engelsk vals. Argentinsk tango, brasiliansk samba. Men uanset hvor meget jeg danser dem til med dansk.
Jeg blev konfirmeret i en religion, der stammer fra Mellemøsten. Aladdins vidunderlige lampe, det flyvende tæppe, Sindbad søfaren, Alibaba og de 40 røvere. Sesam, sesam, luk dig op. Da jeg skrev min første kærlighedsbrev, ristede jeg aldrig runer som de gamle nordboer. Faktisk er jeg ret sløj til runer. Jeg brugte latinske bogstaver, og dem kunne hun godt forstå. Jeg drikker javekaffe og cyron te, fransk rødvin, spansk sherry, skotsk whisky, vestindisk rum, russisk vodka, men uanset hvor meget jeg drikker, sejler op ad åen på dansk. Og sproget, jeg synger og taler, er ved sammen ord for hele verden. Ikke bare fra tysk, engelsk og fransk. Næh, hør mit grønlandske. Anak, kajak, tukilak, tyrkisk, yoghurt, kiosk, finsk, sauna, arabisk, almanak, kaffe, kinesisk, te, mexicansk, tomat, australisk, boomerang, kenguru, sydafrikansk, apartheid. Jeg kunne blive ved, så det gør jeg. Japansk, kimono, karate, malaysisk, bambus, asie, indisk, bungalow, pyjamas. Jeg kan dem udenad i søvne, ord for hele den kværnende klode, mødes i min mageløse mund, og for hver gang jeg udtaler dem, bliver det mere og mere danske. Min skjorte er indisk, min sko italienske, min bil japansk, mit ur fra Schweiz eller Hongkong. Men midt i det hele er jeg så pære dansk. Alverden samles i mig og bliver godt rystet sammen. Sesam, sesam, luk dig op, eller er det mig, der er sesam? I hvert fald vil jeg lukke dig op. Nå, Mikkel, nu er det jo så søndag. Ja, ugen er skam gået hurtigt, og vi har ikke lavet noget som helst normalt. Det er da ikke rigtigt. Vi har da fået snakket en masse. Nå ja, men der er jo heller ikke andet at lave på det her sådan, hotel. Du har vel nok fået fugleinfluenza, Mikkel? Jeg kan ikke fugleinfluenza, når jeg engang er en fugl. Hvad så med de svaner derude? Vi må da håbe, de ikke har fået fugleinfluenza. Det er jo den danske nationalfugl. Ja, ja, men så finder vi jo bare en ny. Nå, nok om det, Mikkel. Vi har fået snakket om en masse dejlige minder. Ja, det er herligt. Du sagde lige noget positivt. Dreams, I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? And you know just what to do. And I want to tell you so much. Nå, men nu var det jo frokosttid. Vi havde da frokost for 2 timer siden. Mikkel, nu har du jo ikke et ur. Du har heller ikke et ur på den arm. Men gå ud og se, om du kan fange din dame. Du har jo hende og min lillefinger. Hun er ikke min dame, hende der. Jeg aner jo ikke engang, hvem det er. Men jeg vil smutte ud efter og se, om der er noget frokost. Ja, ja. Jeg stiller lige. Ja, tusind tak. Der burde da ellers være frokost nu. Måske passer det her ur ikke helt. Ej, altså. Undskyld mig. Kunne du sige mig, hvad klokken var?
Det tror jeg desværre ikke, jeg kan. Jeg tror ikke helt, at uret det passer. Jo, lad mig se. Lad mig hjælpe dig. Thank you.
Det var så vores revy. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Ja. Hvis ikke, så var det bare ærgerligt. Men altså, i løbet af den her, hvad skal man sige, i løbet af vores tid, hvor det så vi har lavet revy, så har vi fået hjælp af vores lærere. Og de lærere, dem vil vi gerne takke. Så Bente, Tine, Birte, Mathias, Søren Pedel og Lars, I må rigtig gerne komme herop. Lad os lige give min bifald!